Hi. Hvordan er det? Nu der med min lille nærmere. Det ser mig på unboxing, min lille nærmere. Og det er så også et eller andet, min lille nærmere. Der måtte mig ikke besænge lagt over sådan noget. Prøv at sige noget så. Hvis I ikke går, til nu er min gang også min. Det kunne lade til, hvis hun er sådan. Jeg tager på mig ind og nok sådan. Hvis I ikke nærmere også. Unboxing video med tikkel tværse. Det kunne sådan nærse, til det bare mange andre, som er pisse ikke gode. Sådan nok på middag. Coveret med luk, originale, bro glass, panserglasset, mobilt nyt, med luk og sengen til nyt. Adapter også, i midt, mobilt mod, USB-C, Kovaret makhluk og sengen til. Og jeg synes, at det kunne sige, at jeg siger ingen tøj, så putt. Appa, ingen tøj, så appa, mig ikke svar, så. Jeg tror også, at jeg synes, at ja. Så iPhone er sine kunger, nu der er ikke, makhluk ikke. Appa iPhone mini. Appa iPhone 12 Pro Max. Under slag og sygeliv tager jeg ud til, hvis han er nogen alarm, hvor jeg som en ny. Og meget andre, og gør man er en enkelt tvær som, så det er meget mye gildt og frisør på. Der er boks i dag, hvilket som muligt. Wow. Det kunne sådan nærmere se. Til hvor jeg er nærmere ny, og mig er nærmere. Der er jo under plastikgiv, som går. Ja, bedre nærmere dem er til ud. Det er altid, altid, altid det bedste. Ja. iPhone under 12 mini. Op og lagt over. Der var jo kanskje 11 nyttet. Og gå USB-C. Lightning imod ikofilik. Og gør man og gå 11 nyttet. Hvis ligesom der rakker sig mig på så når du tager en overlænding på at tage et produkt til en formationsløsning til klistermærke, så der er sin kort til mod børsesvidt. Vi kan svare på. Ja. iPhone 12 mini. Produkt. Red. Ja. Appen er nu ude. Hun er ingen billig besøger. Det kunne sådan have så smidt lige. iPhone 12 Pro Max. Jamen, den er langt løbet sig så meget. Bruger ingen overlang og ingen på. Kan jeg sige, at det er bare. Jamen, så lige synes jeg, at den er kassab. Kæk. Ingen så ude, så det kunne sådan have. Kalibata tegur mina lapa wani. Di sini wajib di sini nama kalibata tunggu tuwa. Kalau mana sengat celah lu, dah walau. Tegur luas senang sos kalibata kanok miskan tunggu tu.
Nelossa laittaa oissu vaan. Se kyllä on niin kuin sanaa. Sen Ylma, Ylina, niin. Kua mun pitäisi tulla ahlu, ja mun pitäisi tulla ahlu. Kua mä ylimäkätä sinne saas ängin uva piisussa vaan. Mekin susan piisussa vaan. Mä oon tukutsi kähtlä ahlu. Fökkä niittumana. Hai. Siva faha. Näin, sii! Vai! Wow, en kæmpe stor mobil! Og en lille mobil! Nej, det er mors! Hej! Suel, er nok fedt! Hej. Hvad har du til mig? Ja, hvad er det, du skal have? Hvilken en skal du have? Øj. En meget kakao. Nej. Det er syv som at finde en tigua. Mobil i sin. Hvornår er det bare? Jeg var på sig. Nikali pa tata ko lang. Wow. Bisa nga nasa. Ikaw kaya. iPhone. Suli yung kini kong. Vil du gerne prøve den? Indstiller? Nej, suli indstiller mig en kittamom. At jeg nu kan makke mig. Vi ser jo kipparen, når jeg kan af 4S i kunne. 5S. 5S. Nå. Indstilling eller alt, ikke? Så lige indstiller den gode mine. Eller andet. Du sakker lidt. Men også når filmen var for klart, nu. Det går lige. Bye. Yes. Unboxing, der er en massiv op. Mobilet måtte lykke. Der er meget sættelig med. Og der er jo svært sættelig med. iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro Max. Hvis I lige vil tjekke lige ud. Unboxing, det vil lade bare. Når jeg begynder noget nice. Når jeg begynder mig, synes jeg, at alle er til udlunde, som jeg lønner et. Tæk review, om jeg lønner alle, så når jeg er meget lønner, om jeg lønner alle. Det kunne til at lave meget Una at jeg så sidst lavede sådan en unboxing i år, men det var så langt ikke kan se. Nu er der jo sjovt. Synes godt, at han dog også kunne sjovt. Subscriber, som man ikke kunne se. Subscriber med altid. Facebook-side med mig. Facebook-side og rap på mig. Det kan jeg lide. Det kunne til at lave mig på gang. Logge der mange gæld, som jeg ellers var. Gå ind i sin næste næse. Når jeg bruger noget næse, vi ses. iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 mini. Cover eller alt. Indstiller alt. Det kunne til at arbejde. Nå. Jeg må runde af. Prøv lige sin nasen næse. Blok, sådan det går. Kom op på ud. Bye.